Jeg ser det jo som min opgave at fortælle så mange folk som overhovedet muligt, hvad der er muligheder af vandfiltersystemer, og hvor enkelt det faktisk er at få rent godt vand. Og jeg kan godt lige vise mulighederne, der er her. Der er en, hvor man får en ekstra kran til, og det er den lille her. Den er ikke større end det. Den sidder herinde. Og den bliver simpelthen koblet på det kolde vand og kommer på en ekstra kran, så det er her, man har renset vand. Den anden mulighed, det er, at den kommer på den eksisterende vandhanekran, som man nu har. Systemet er lidt det samme. Det er så denne her, og den bliver også koblet på det kolde vand og monteret herinde, og som sagt kommer på kranen, som man har. Så når man åbner for det kolde vand, så er der renset vand klar til at drikke. Jeg er med årene blitt mer og mer opptatt av vannkvalitet. Jeg ville hente vand som jeg drikker, og jeg var tidligere oppe på Lopp og hentet vann der. Når det begynte å smake klor av vannet, så kjente jeg nei, jeg må litt lenger opp i fjellene. Så jeg begynte å reise opp i fjellene og hentet vann i plastkanner. Og etter hvert så kjente jeg at jeg var ikke så veldig glad for plastkannene. Det tok tid, og det kostet penger å reise opp i fjellene. Så jeg valgte å snakke med Klaus, som jeg da hadde hørt rykter om. Denne Klaus, han hadde noen fantastiske vannfiltre med kran som man kunne få installert hjemme. Og du verden for en besparelse både i tid og penger. Så jeg fikk tak i Klaus, og han ville da komme og hjelpe meg å få dette installert i huset, sånn at jeg har 100% bra vannkvalitet. Hvor lenge varer det filtret? Imellem 6 og 12 måneder, det er sådan. Det er greit. Kan jeg merke det på noen måte, at det må skiftes? Altså du kan se det, at vandet begynder at komme sakte ud af kranen. Ja, trykket bliver sværere og sværere ved, at filteret bliver fyldt. Så ud til folk, når de beder mig om at komme og informere dem om og vise dem, hvad der er af muligheder for at få et drikkevandssystem sat op, eller et dusjefilter sat op, sådan at de kan dusje i ren vand, uden klor, uden bakterier. Martin, I'm interested to knowing how you are now after you got the shower filter installed. Well, I'm very glad with it because I don't have any problems anymore with my skin. It doesn't itching anymore, no. And my eczema is gone. So yeah, and it's about, what is it, 3 or 4 weeks now since you got the shower filter? Yeah, more or less. And in the first week already, the itching was gone. And after more or less 14 days, my eczema was gone as well. Yeah. Before I had to go to the doctor because my belly was very bad, and he gave me cortisone, and that's not good either. No. So that's why I came to you. Yes. And with the filter, it's good. That's perfect. Når man duscher i klorvand, så inhalerer man klordampene, som lærer sig i kroppen. Man absorberer kloren igennem huden, som kan give kløe, udslæt, eksem. Og jeg vil gerne lige vise, hvor enkelt det er at få installeret et brusefilter. Her har man en blandingsbatteri, som er ude i bruseren. Normalt så bliver bruseslangen sat på her. Den tager man lige af. Så sætter man showerfilteret eller dusjefilteret på. Og så sætter man bruseslangen på. Ja, vi fikk tilbud for ca. 3 år siden å benytte oss av dette her fantastiske tilbudet med å ha vannfilter. Og jeg har aldri angret et sekund på at jeg installerte vannfilter, som vi både har her på legekontoret, og vi har det også privat hjemme hos oss selv. Disse filterne har gjort at vi har spart oss masse bry med å springe og så kjøpe vannflasker og bære litervis og kilovis i lengden, som jo ikke er noe særlig ok.
Vi bytter dette filteret sånn 1 til 2 ganger i året, kommer an på hvor mye vann som brukes. Og når endelig filteret er installert, så er det en veldig enkelt sak. Selv jeg klarer å bytte filteret når det er tid til å gjøre det. Alle sammen på legekontoret er veldig fornøyd med dette vannfilteret. Vi har aldri brukt noe annet siden vi installerte det. Og jeg merker at når jeg har byttet filteret, så tar jeg en tom boks, som er det nye jeg skal sette inn, og sammenligner med den jeg tar bort. Da ser jeg hvor mye egentlig skitt som sikkert ligger nede i bånden av dette gamle filteret. Man merker tyngden spesielt, det var det jeg merket sist jeg skiftet. Så er det noe jeg kan anbefale, så er det å bytte til slikt vannfilter. Man merker en helt annen kvalitet på vannet. Man kan ta og drikke vann før man setter i filteret, og man kan sammenligne det med etter at filteret er satt inn. Og jeg personlig merker en veldig stor forskjell. Der er også en økonomisk fordel ved at få et drikkevandsfilter sat op. Det er, at man er fri for at købe vand på flaske. Og en udregning, jeg har lavet for noget tid siden over en familie på omkring 4 personer, jamen der viser det faktisk, at man kan spare mellem 400 og 500 euro om året ved at få et drikkevandsfilter sat op, så man er fri for at købe vand. Det her filteret, det tar også metaller i vandet, gjør det ikke det? Ja, det tager tungmetallerne også. Og oven i købet så opretholder det pH-værdien i vandet, sådan at vandet ikke bliver surt. Hendene mine har blitt mye bedre etter jeg fikk filter. Ja. Men jeg tenker at når du da får alle de metallene som er i røra, og klor og kalk, så tørker det ut og gjør håret vissent på en måte. Det tager fedtlaget, ja. Ja, så når jeg bruker filteret, så tar det metallene, og det tar klor og kalk. Ja. Og det gjør jo også da at hår blir jo mye blankere og finere. Ja, det kan man. Når jeg står opptatt her på jobb, så er det veldig greit å kunne ha Klaus å ringe til, for han bare ordner alt. Han kommer bare, ringer, og så kommer han og ordner alt selv. Det er jo ikke kun sundhedsgevinst, der er ved at få investeret i et vandfiltersystem. Der er jo også en stor gevinst for miljøet ved, at vi får renset vand direkte ud fra kranen. Så er vi jo fri for at købe alle disse plastflasker. Det er jo den mest forurenende industri, der findes i verden i dag. Alene i USA bliver der jo dagligt produceret og importeret 60 millioner plastflasker, og kun ca. 20% bliver genbrugt. I dag ved man også, at plasten kan afgive giftstoffer til vandet. Og det er altså giftstoffer, som både kan være kræftfremkaldende og hormonforstyrrende for os. Og det er blandt andet giftstoffer som kviksølv, fluor og klor. Man ved også i dag, at vandet på plastflaske ofte er bakteriefyldt på grund af den lange transporttid og på grund af den lange tid, som flaskerne står på butikkernes hylder. Mange forskere og læger mener jo, at vand ikke bare forebygger sygdomme, men også kan helbrede dem. Og her snakker vi selvfølgelig om ren, godt, sundt vand. Så sidder jeg måske og tænker på, hvor meget vand man så skal drikke. Altså der er selvfølgelig en retningslinje, man kan gå efter. Det er selvfølgelig individuelt, men altså et barn på omkring 10 år skal drikke omkring 1,1 liter vand om dagen. En voksen person på omkring 70 kilo skal drikke omkring 2,5 liter om dagen. Det er jo meget vigtigt, at det vand, man indtager og drikker, er selvfølgelig rent og renset. Men det er jo heller ikke kun det vand, som vi drikker. Det er også det vand, som vi bruger til madlavning. Blandt andet, når vi også skal skylle vores grøntsager og vores frugt. Jeg kører jo rundt i hele Costa Blanca Nord. Det er jo lige fra Villariosa til Denia. Og hvis der er nogen, som kan samle en lille forsamling af folk, en lille gruppe, så kommer jeg jo meget gerne ud og holder et lille foredrag, et lille indlæg om vand og snakke lidt om vandfiltersystemer.